Goddag og velkommen til min lillebror og min første videoblog. Vi vil i løbet af sæsonen komme med nogle forskellige videoblog-indlæg, hvor vi vil fortælle lidt om vores forberedelser i forhold til vores triathlon-sæsonplan, og hvad vi gør til overvejelser i form af udstyr, i planlægning, træning, kost, alt hvad der hører til for ligesom at køre langdistance triathlon. Så i dag der står vi i Berlin, Tyskland, hvor vi har været nede og køre vores første lange stævne i år. Det er 73 Ironman Berlin. Og Nikolaj, hvis du lige skal beskrive, hvordan racet er gået, måske for dit vedkommende til at starte med, så kan jeg lige gå om bag kameraet. Ja, men det gik som det gik. Det var en meget hård svømning, synes jeg, og det var ikke nogen prangende svømmetid. Men jeg havde en fin cykeltid, synes jeg selv, og det var en sjov cykelrute med selvom der er mange sving på, ude i lufthavnen i Tempelhof. Det fungerede rigtig godt, og der var ikke nogen problemer, som man kunne have frygtet med drafting eller noget. Og løbet gik måske heller ikke lige som man havde kunne håbe på, men heldigvis er det store mål først i København, og det positive må være, at der er god tid til at forbedre sig inden da. Men det gik okay. Det blev til en 6. plads. Resultatmæssigt okay, præstationsmæssigt måske ikke helt okay. Mit race, det levede heller ikke helt op til mine forventninger, selvom der egentlig ikke var de store forventninger inden racet. Jeg ved godt, at mine forberedelser i år har været noget anderledes, end de plejer at være. Så derfor så kom jeg egentlig bare herned for at skulle have et rigtig godt træningspas, og jeg har haft nogle gode indikationer på de gode lange træningsture derhjemme, at det egentlig går den rigtige vej. Svømningen, den var hård, og der var meget strøm, og det betød jo så også for mit vedkommende, at jeg svømmede meget langsomt, og jeg kommer op alene og får lov til at svømme alene egentlig hele vejen. Tiden ikke prangende, men altså afsted videre på cyklen, hvor jeg prøver at trykke lidt til den til at begynde med. Det bliver hurtigt meget, meget hårdt, og et eller andet i min venstre side begynder at låse, og jeg har meget svært ved ligesom at få poweren over for benene nede i pedalerne, så cykeltiden, der falder jeg helt igennem i forhold til mine konkurrenter i profeltet. Ude på løbet, og der er jeg rimelig frisk. Jeg har ikke brugt så meget energi på cyklen, som jeg burde have gjort, så jeg jagter en løbetid på 1:20, som jeg lige håbede på var realistisk. Løbet var en anelse for langt, det er cirka 200-250 meter, så min tid omkring 1 time og 20 på halvmarathon passer næsten, hvis man ser bort fra et lille stykke ekstra, vi kom til at løbe. Så alt i alt en god træningsdag, skidt cykel og en placering som nummer 16, tror jeg, i profeltet, så det skal helt sikkert gøres bedre.